Jeg sidder her sammen med Ruby, det er ham, den lille rødhåret her, og så Charlotte. Og de er jo kommet en smut herned til Spanien i 14 dages tid, for at vi skal træne nogle ting. Vi skal både træne Ruby, men ja, vi skal også træne mig. Skal vi også træne mor, ja. Specielt i nogle ting. Men der var egentlig tre ting, som du egentlig sådan havde fokus på. Som jeg havde med i kufferten. Ja, som var din top of mind. Det var, at Ruby kommer med det samme på indkald, at Ruby ikke trækker i snoren, og så at jeg får reduceret godbiderne. Og det sidste, det kan Ruby jo ikke gøre noget ved. Nej. Det er jo et spørgsmål om, at, ja, at jeg holder, at du holder nallerne fra lommen. Ikke? Det er tre videoer, som vi gerne vil lave. Den første video, der vil vi egentlig gerne vise, hvad vi har gået og arbejdet lidt med sammen med Ruby omkring det her. Og der er det jo bare, at vi kører bold med ham. Når jeg siger bold, så er det ikke en tennisbold, så er det ham, der er bolden. Altså, han skal komme hen til Charlotte, og han skal komme hen til mig, du ved, og få en godbid for det. Og det er så, kan jeg røbe over for jer andre, at det er det eneste, han får godbid for i øjeblikket. Næsten. Der er jo ikke nogen, der er... Der er ingen regler uden undtagelser. Så lad os prøve at gøre noget. Charlotte, hvis du går derhen af, bare lige hen på hjørnet, der kan man kigge derhen. Nu sidder jeg her nu. Nu kan I se, hvor langt hun har gået. Eller hvor langt hun går. Så kan du kalde på ham. Yes, jeg kom. Og husk at gå ned i knæ, som vi har aftalt os. Ruby! Ruby! Prøv at se, det er, han går i... Ja, ja, ja. Det er fint. Sådan der. Så kommer han. Og der får han en godbid. Sådan der. Så kalder jeg på ham. Ruby! Kom derhen. Jeg kan se, at jeg har sat mig ned på knæ. Og jeg kan jo sådan set trække ham endnu længere, hvis det skulle være. Eller jeg kan trække ham herhen. Eller jeg kan trække ham der. Sådan der. Det er din fag. Det vi har gjort i første omgang, det er, at vi egentlig har gjort det uden at kalde på ham. Der har vi bare gjort det visuelt, så vi sætter os ned i knæ. Så når der er nogen, der sidder nede i knæ, så kommer han hen og sætter sig til dem. Sådan der. Nu sidder mor dernede, og hun kan sagtens blive siddende og kalde på ham. Så skal jeg da lige have træde på en snor. Så vi forstærker det egentlig både det der med, at vi sidder nede det visuelle billede, og så kalder hun sig på ham nu, ikke? Charlotte har haft sådan en lidt stemmeføring, som egentlig bare har lyttet fuldstændig som om, at hun talte. Så det vil sige, at nogle mennesker siger, hey, skru lige ned for det der hystade ting. Til Charlotte har jeg bedt hende om at skrue op. Og det er forskelligt, hvordan at man skal bruge det. Så nu kan jeg se, nu kigger han lidt hen på mig, og det er fint, at han ikke kommer. Selvom jeg trods alt sidder nede i knæ, så gør jeg noget andet. Jeg rejser mig op, jeg går herover, og så sætter jeg mig ned i knæ for at lave et nyt billede. Og så siger jeg, Ruby, ja, hvad så, dreng? Og så klapper lidt i hænderne. Hvad så skal det? Ja, sådan der. Ah, hvad så, dreng? Og lige så stille og roligt. Sådan der skal det. Det er også det, om til at sidde nede, ikke? Og det ser sådan ud i vores univers. Lige en target. Lige en target. Der. Og så ned og have sådan der, dreng. Og det er den her måde, vi startede på lige så stille og roligt. Det har vi arbejdet på nu her. Og så går vi videre med det. Nu kan I se, hvad gør han så sjovt nu af sig selv. Hun startede ikke engang med at kalde, men hun sad jo nede i knæ. Og det var jo det visuelle. Det er jo det visuelle, som hunden ser. Okay, du sidder hernede. Du sidder dernede. Det er jordens nemmeste visuelle indkald. Så kan vi altid putte lyden på bagefter. Så det er det. Fordi som jeg sagde til jer, Charlottes stemme, når hun skulle kalde, det var bare flydende. Der var ikke lidt højt, så det skal være det. Så det var det. Så god dag til jer andre. Så kan I jo selv lege det med familien, der har været med derhjemme. Så vi ses.